sporten. Mit navn er Henrik. Og vi stiller straks om til Herborg Kongresscenter, hvor vi skal se lodtrækningen til dette års Team Julecop. Tak Henrik. Henning her. Vi byder straks velkommen til kasserer i LOC Kendenbjerg. Tak. Ja. Jamen, tak for det, og velkommen til. Vi skal straks byde videre velkommen til generalsekretær i LOC, Peder Carlsen. Det er vidunderligt at være her, Ja, tak for det. Ja, Peter, før vi lige her går i gang, så kunne jeg godt tænke mig at spørge dig sådan lige, hvad forventer du egentlig af de to hold i år? Jamen, jeg forventer 2 hold, der kan konkurrere med om titlen selvfølgelig. Der er enormt potentiale, både defensivt og offensivt, og jeg er utrolig spændt, må jeg sige. Ja, jeg tror nok ikke, du er københavner. Men ja, jamen, vi går straks videre. Vi forklarer lige formaliteterne her jo. Vi har jo som sagt 2 hold i år med, ja, Og 10 spillere. 10 spillere. Det var 2 hold. Divideret med de 2, det giver 10. Så det er 5 på hver hold. Og det ene hold hedder jo Bodil, din so, og den anden hedder, og hans far var vognmand i Slagelse. Og Peter, du har jo fået årets ære af at trække navnene. Og det er en kæmpe ære. Ja. Hvis du så trækker et navn, og så også giver den til mig, så fordeler jeg dem sådan skiftvis på hver hold. Det lyder ud. Hvorfor det hold er først? Det er den her, fordi at, det er Slagelseholdet, fordi at, de var der også sidste år. Naturligvis. Ja. Jamen, Peter, du starter bare med at tage igen, ja. Det er spændende, kan vi lige sige her. Ja tak. Første navn oppe i puljen er Armin. Ja, det er jo ikke alle, der er lige fan af ham. Nej, kontroversielt. meget kontroversiel skikkelse. Ja, det må man sige. Han kommer så herover. Ja. Ja, det var næsten blevet for ivrig. Ja, jamen, det forstår jeg godt, Kjell. Ja. Det er også. Så første spiller til Bodilzonen. Det bliver KB. Det må vi så være med. Tak. Hvem er valgkendt? Tak for det. Der må jeg jo være anfører. Det var også. Der er det ikke sagt, at det er Armin, er det? Nej. Det er andre regler, der spiller ind der, ja. Det er klart. Ja, næste. Op ad puljen. Skal vi se. Og han er på hold med Armin. Han er på hold med Armin. Det er Peter Krog, nytilgangen fra Stejl. Ja. Hvis man kender ham. Det bliver rigtig spændende at se, hvad han kan byde ind med. Ja, altså hvis det er ligesom Dorborg, så ved jeg ikke rigtigt. Så er der ikke for meget. Nej, det er godt, jeg er derovre, han er så. Godt. Vil du tage næste? Skal vi have bare en ære her, Bjerg? Oha, og den var næsten åben. Det bliver målmand, Palle Emil. Det er fuldt forståeligt kendt. Ja, der er sådan nogle fantastiske reflekser på stregen. Ja, ikke mindst med hovedet. Ikke mindst med hovedet. En typisk shotstopper. Shotblocker. Jeg tror, du ville sige Chilaware. Også det. Ja tak. Vi kommer videre. Det er den lokale dreng, TP. Må vi få ro? Ja tak. Oha. Ja tak. Næste i puljen er Thomas Lykke. Spiller. Han er jo det, vi i fagsproget kalder ekstremt middelmodig. Ja. Han er indbegrebet af middelmodig. Det er, hvis du slår det op i ordbogen, så står det. Så er et billede af Thomas. Ja, det gør. Som ligner sin far. Ja, han er også en middelmodig mand. Uendelig middelmodig. Det kan sige at give det i hvert fald. Ja. Men nok om det. Ja tak. Du tager den næste her, vi er jo snart faktisk over halvvejs der. Jo, er vi det? Jo, det er vi. Yes. Godt. Næste. Det er dem selv. Peder Carlsen. Du skal være herovre, ja. Mange tak. Ja.
Der er 3 Peter på et hold. Det er interessant. Det er meget interessant. Lidt træls for Armin. Lidt træls for Armin, men then again. Han er ikke god til navnen. Nej, det er det. Det er da lidt nemt for ham. Ja, uha. Hvem skal så over herovre? Der er liv i den her. Det skal en vis Vibel. Asger! Det betyder, jeg er en store. En Casanova. Men nok om Casanova. Ja. Nok om Porno-stjerner. De 2 sidste spillere, De 2 sidste, ja. så ved de udenbart at regne ud, hvem er. Det kan jeg heller ikke, men det bliver der spændende. Ja, okay. Ja, den næste er Jonas Nielsen. Han skal så med herover, men... Nej, der er. Er vi noget der så? Ja. Jamen, han er herovre. Så er der kun Jens tilbage. Det spiller simpelthen noget rigtigt til. Ja, det er jo det. Ellers jeg tror ikke, der er noget særligt at forvente hernede i skolen. Nej. Ja, tak. Og det er jo så som selvfølgelig Henrik Krog. Ja. Altså for, og hans far var overvandslæser, har vi Armin Zahudic, T.P. Åskov, Peter Carlsen, Peter Grå og Jonas Nielsen. Og Jonas Nielsen. Ja, Peter. Fra Bodil din så har vi Kenneth Bjerg og Henrik Grå. Palle Emil Storby. Asger Bibel. Og Thomas Lykke. Okay, og så vi holder lige en kort pause. Ja. Så någon polis eller? Nej. Då kör vi. Nå har Sveriges mest populære sjokoladepose endelig kommet til Norge. Zobuďte sa. Vyberte si najvýhodnejšie povinné zmluvné poistenie v Kooperatíve. Tak ako väčšina, ktorá už dôveruje Vienna Insurance Group. Drikke. Ja, og velkommen tilbage fra pausen af. Som den flittige serie jo nok egentlig har bemærket, så har vi en lille kanin i hatten i år. Eller skulle vi sige bowlen. Nå, jeg er spøg til side. Toke Vibel. Skal vi have fordelt? Ikke at vi havde glemt ham. Overhovedet ikke. Han er bare stjernen. Peder, du får lov til at trække mellem de to hold. Hvis man slet ikke forklarer, i bogen ligger de to holdnavne. Og det navn, jeg trækker, får Todel som ekstra spiller. Præcis. Toke, han bliver vild. Ja tak. Ja tak. Det bliver
Så hans far var vognmand i Slagelse. Ja. Forhold du. Og det bliver spændende. Det er faktisk 2 Vibelbrødre på samme hold. Nej. Nej. Jeg håber, de ikke skal spille mod hinanden. Ja, jeg tror, at produceren gerne vil have videre over til nyhederne. Vi siger tak her for Herborg Kongresscenter. Og tilbage til studiet. Og vi ses den 26. Tilbage til studiet. Tilbage til studiet. Og vi siger tak til Henning, der er rapporteret fra den olympiske komités lodtrækning. Vi har en live transmission med Morten Olsen her, som har en lille kommentar. Morten, hvad har du at sige til dette års udtrækning? Jeg har ikke lyst til at snakke fodbold i aften. Det er en meget, meget sort dag for dansk fodbold i al almindelighed. Ja, okay. Tak for den kommentar, Morten. Men hvad siger du egentlig til Armin Sahudis seneste historie med Maja Lykke, hvor han befammer hende, mens hun sover? Jeg vil også sige, at jeg har snakket med spilleren, som var involveret i den episode, som sikkert gjorde den til det, den var. Han var ikke alene skyldig, det så alle. Det så alle. Og vi kan ikke undskylde det. Tak, Henrik. Her er vi i Herborg Kongresscenter, hvor vi skal byde velkommen til LOC-medlem Ken Bjerg og kasserer. Det tager vi op. Ja, for jeg er op den store. Ken Bjerg og kasserer. Ja, det kan vi ikke sige. Vi tager den op.